så kom det allervigtigste, nemlig dagens hovedperson. Hele vejen fra, hvad er det, Sorø? Nej, Lolland. Lolland, okay. Det er også langt. Godt, jamen så vil jeg byde velkommen. Jeg er Sofie Edeskrøder, jeg er kommunikationschef her i Cepos, og vi er utrolig glade for, at Henrik han ville køre den lange vej herind for at fortælle os om sin bog om Monrad. De af jer, der har fulgt med i 1864 på Danmarks Radio, vil vide, at Monrad han er mange ting. Nogle mener, at han er skyld i 1864. Det er måske ikke så meget det, vi skal tale om i dag, fordi som I kan se på overskriften, så er det mere Monrad som liberal tænker, som Henrik vil fortælle os om i dag. Han er jo en af de meget betydningsfulde skikkelser i Danmarks historie, og ja, jeg vil sådan set lade Henrik tage den herfra. Så velkommen. Mange tak. Og tak, fordi du kommer. Mange tak. Ja, anledningen er vel, at jeg har skrevet den her bog her, der hedder Monrad, Vilje, Tidsånd og Tro, og som udkom i november sidste år, og som jo handler om Monrad som person, og der vil jeg sige lidt om ham selvfølgelig. Og i dag er det med særlig fokus på én vinkel på ham, nemlig Monrad som liberal tænker eller liberalist, og det kommer jeg selvfølgelig tilbage til. Men jeg bliver også nødt til at sige lidt generelt om Monrad, så vi ligesom kan få ham på plads og i Danmarks historien og hvem den person var. Og han blev jo relativt uheldigt eksponeret her for ikke så lang tid siden af Danmarks Radio i en stor serie om 1864. Jeg kan måske lige starte med at sige, om der var det store tema jo i forbindelse med Danmarks Radio serie om Monrad, han var led af en sindslidelse, om han var sindssyg. Og for det andet også, om det havde indflydelse på begivenhederne i krigen i 1864. Min konklusion er, at han ikke var sindssyg i nogen nævneværdig forstand. Og jeg kan også forklare, hvordan det blev, som det blev i Danmarks Radio, at statsradiofonien kom til det resultat. Det skyldes for det første, at Monrad altid har været en gåde, også for sin samtidige. Mange i hans samtid kunne ikke blive klog på, hvem er denne person, hvad skjuler sig bag Monrad. Han var og til grund for det lå, at Monrad som person var en utrolig stor begavelse. Han var utrolig appetitlig på al viden. Han var nærmest en polyhister. Han tilegnede sig flere fagvidenskaber, og han kunne ikke få nok af at læse og studere. Og med læsning og studering, der kommer jo også den vished om, at verden er mangfoldig, at man ikke nødvendigvis kan vide, eller at der kan argumenteres på mange forskellige synspunkter. Så derfor kunne man aldrig helt blive klog på Monrad. Hvem var han? Hvad var hans holdninger egentlig? Det vidste han nogle gange heller ikke helt selv. Det blev sagt, at når han holdt en tale i Folketinget, så vidste man ikke, hvor han ville ende. Man vidste ikke, hvilken mening han ville, hvad han ville forsvare. Og onde tunger sagde også, at det vidste han heller ikke selv. Men det er jo den person, han var. Han var ikke en, der sådan havde en fasttømret holdning hele livet igennem. Jo, måske nok en liberal holdning, men alligevel med afvigelser ind imellem. Det kan vi komme tilbage til. I 1983 blev der skrevet en medicinsk doktordisputats om Monrad af en læge, der hed Johan Scholda Nielsen. Og denne læge kom frem til det resultat, at Monrad led af en... Han brugte ordet maniodepressivitet, men af en let form for maniodepressivitet og stemningspræget. Og det var en bog på 500-600 sider, som jo fik stemplet fra universitetet, at dette var en videnskabelig afhandling. Og det var også en righoldig afhandling med alt materiale, som Scholda Nielsen kunne finde om Monrad. Men det fik det resultat, at da Tom Buk-Swienty skrev sine ganske udmærkede bøger om 1864, Slagtebænk Dybbøl og Dommedag Als, der læste han jo så ikke så meget om Monrad selv, men han læste kun måske kun konklusionen på denne læge, Scholda Nielsens disputats om Monrad, hvor han så ordet maniodepressiv, og så bruger Tom Buk-Swienty udtrykket stærkt maniodepressiv, som der ikke var belæg for i den, så at sige, videnskabelige afhandling. Da Danmarks Radio så skal lave sin serie, så ser
Ole Bornedal, han læser ikke noget om Monrad eller af Monrad, men han læser Tom Buk-Swientys bøger, det kunne han lige overkomme, og så ser han udtrykket stærkt maniodepressiv om Danmarks konseilspræsident i 1864. Og så har han ligesom kluet til en serie, og så er resten, som vi kender det, i hvert fald dem, der har set serien, at Monrad bliver portrætteret som en halvgal, rablende, tvivlrådig person. Det mener jeg ikke, der er faktisk, jo mere jeg er beskæftiget mig med Monrad, jo mindre synes jeg, der er belæg for det, og jo mere ærgerlig er jeg over, at statsradiofoniens dyreste tv-serie skulle være så skævvreden i sin ansats. Hvem var Monrad? Ja, altså, skal kun sige ganske kort. Jeg siger generelt altid, at jeg skulle have skrevet 5 bøger om Monrad, fordi man kunne skrive en bog om hver side af Monrads aktivitetssfære. Han var ekstremt flittig, han var ekstremt kørt med et højt energiudfoldelse og aktiv på hele vejen i livet igennem. Han var født i 1811, 2 år før Søren Kierkegaard, og bliver teolog bliver student i 1830, bliver teolog, og efter at have været teolog, så bliver han, har den glubende sproglige interesse. Hans ambition er slet ikke at være politiker, det er at være professor i østerlandsk filologi. Han læser arabisk, han rejser til Paris og blandt de førende arabister i Europa, og da han kommer hjem, holder han forelæsninger på Københavns Universitet om østerlandsk filologi, orientalske sprog, og oversætter arabisk poesi. Det var han vildt optaget af. Jeg har stadigvæk svært ved at spore, hvorfra den motivation, inspiration kommer fra, men i hvert fald er det den her glubende interessebegærlighed, videbegærlighed. Han er simpelthen en intellektuel, der aldrig kan få nok af bøger, ikke kan få nok af sprog, ikke kan få nok af at lære nyt. Så han vil egentlig være professor ved universitetet i sprog. Men så i 1839, så dør Frederik den 6., og så bliver han virvlet ind i den politiske debat. Og den debat drejer sig om, at Danmark skal have en fri forfatning eller et demokrati. Det er faktisk helt tilfældigt, den måde han bliver virvlet ind på det. Han går fra sin forlovede hjem for at oversætte 1001 nats eventyr fra arabisk, støder han ind i en demonstration, der er på vej til kongen for at kræve en fri forfatning. Nå, men det kunne han da godt lige gå med til. Og så på vejen derhen holder de et møde, og på det møde, der tager Monrad ordet, og han bliver så den ordførende for den her gruppe. Altså næsten ud af ingenting, men det var fordi, alle kendte også Monrad i forvejen, men vidste fra studietiden, at han var en blændende begavelse, og det var ham, man forventede skulle være nummer et, skulle lede. Det var ham. Og han havde også den selvfølelse, at han aldrig ville tilbage. Han mente også selv, at han var den bedste. Så han bliver aktiv meningsdanner fra 1839, og så frem til 1848, der dør så Christian den 8. Der kom ikke noget ud af den petition, de sendte til kongen. Christian den 8., den Frederik 6. nevø, der blev hans efterfølger, han var ikke i sinds til at lempe på enevælden. Men så til gengæld er der en aktiv tid, hvor han skriver. Og så 1848 kommer, dør Christian 8., og så får vi så grundloven, og den skriver Monrad. Så udvandrer han efter 1864. 1850'erne er han kultusminister og indrigsminister. 1863 nytårsaften bliver han så efter mange års higen nummer et, altså konseilspræsident, og det er han så i 7 måneder i foråret 1864, de afgørende begivenheder. Det vil jeg ikke komme ret meget ind på. Jeg vil lige næsten ikke faktisk, fordi det er ikke så vigtigt for det som det for hans liberalisme. Han udvandrer til New Zealand, altså han har også i sit CV, står der også nybygger, nybygger i New Zealand, rydder skov og så videre, lærer maorisk. Det skulle han jo selvfølgelig, når han var derovre blandt et spændende folkefærd, og han holder gudstjenester på maorisk for de indfødte på New Zealand. Og han bliver biskop 2 gange samme sted på Lolland Falster, hvor jeg er præst i det stift. Allerede som ganske ung er han liberal, og han er videbegærlig. Der kom et blad eller et magasin fra 1790'erne og frem til 1820, tror jeg det var, der hed Politisk og Fysisk Magasin. Mest af udenlandsk læsning. Det her nummer er fra 1793.
Og der læste han som 12-årig, begyndte han at læse alt, hvad der var oversat af oplysningsfædre, af britiske, engelske, angelsaksiske forfattere og filosofer, blandt andet Tom Paine, som jeg har nævnt her. Som 12-årig fik jeg fat på Tom Paines berømte bog, som jeg læste med den største nydelse, dog hemmeligt. Tom Paine var jo ikke sådan helt religiøs på den måde, som man skulle være det. Han bliver student. Han er meget, meget heldig. Jeg kunne måske lige sige, det nævnte jeg ikke før i hans CV, også at faren var sindssyg, og var virkelig sindssyg. Og det er også derfra myten kom, at der var noget i vejen med Monrad. Og han kommer i pleje først i Præstø, og så i Vordingborg. Er rigtig heldig med sine mentorer, sine patronater, eller sine papfar, papforældre, eller hvad man skal kalde det, som... han lærer rigtig meget af. Han bliver student så og kommer til København. Her har vi Regensen, studenterkollegiet her i København, hvor alle tidens unge mænd af liberal tilsnit, de i hvert fald, hvis ikke boede, så kom de der. Og den gryende bevægelse, der kom i 1830'erne, det var jo det, man kalder den liberale bevægelse, eller den nationalliberale bevægelse. Monrad skrev aktivt der, fra 1839 skrev han aktivt i det blad, der var det kendte oppositionsblad, der hed Fædrelandet. Det var startet af C.N. David nogle år tidligere, men det var simpelthen hovedorganet til opposition imod enevælden i 1840'erne. Det havde ikke så mange abonnenter, det er meget interessant, men det var simpelthen det, der var ordførerne. Det var det, man skulle læse, hvis man skulle læse noget. Så var det Fædreland. Det var det, der angav den offentlige mening. Og Monrad tilhørte den klikke, kan man sige, eller tidsånd, af nogle få meget artikulerede, velartikulerede, oprindelige studenter, senere jo akademikere, som var med til, som var toneangivende, og som ønskede jo selvfølgelig at afskaffe enevælden, og så få et eller andet form for demokrati. Der var fuldstændig tilsvarende strømninger ude i Europa. I Tyskland var det sådan især omkring det tyske forbund og parlamentet i Frankfurt, og i Frankrig var der revolution 1830, og hvor der også kom bølget hen over Europa. Så den liberale strømning, som egentlig startede 1789 med den franske revolution, den går gennem Europa i første halvdel af 1800-tallet. Også med tilbagefald. Wienerkongressen er jo et slags tilbagefald, kan man sige. Og der er også autoritære regimer, som forsøger at modsætte sig denne udvikling. Det kan siges, at for eksempel Christian 8. Han havde givet den norske forfatning, Eidsvoll-forfatningen, i 1814, hvor han var... op i Norge, og det var derfor, der var forventninger til Christian 8., da han blev konge. Man blev skuffet, og Christian 8. var meget imod demokratiet, eller forfatning og konstitution og folkerepræsentation, hvad ord man vil bruge. Og han forsøgte blandt andet at befordre en mere regeringstro presse, eller kongetro presse, end fædrelandet. Han førte en meget aktiv politik. Det var faktisk rigtig mange penge af statsbudgettet, der blev brugt på at befordre aviser, der bekæmpede de nationalliberale. De avisers navne er stort set ukendte i dag, bortset fra Berlingske. Men det nyttede stort set ikke noget, og det er også en sjov case, det skriver jeg om i bogen. Altså, du kan ikke købe holdninger, du kan ikke købe en presse, så at sige. Fædrelandet, på trods af, at de ikke havde mange penge og ikke havde stort oplag, så var det alligevel dem, der gik fuldstændig igennem. Altså, jeg sammenligner lidt, jeg ved ikke, om det er farligt, men Monrad med, altså, hans generation af nationalliberale, der er unge i 30'erne og ligesom kroner magten i 1848 med 49 med grundloven, sammenligner om lidt med 68-generationen, nogen, som utrolig hurtigt kommer til magten og ligesom har tidsånden med sig og føler selv, at de er fuldstændig berettiget til magten. Det gør Monrad, men det gør også de andre, Orla Lehmann og Karl Plov og André og hvad de hedder alle sammen. Det var en meget stærk generation af intellektuelle, altså advokater, præster var de stort set alle sammen, som følte sig kaldet til magten og aldrig var i tvivl om, det var berettiget, at de afskaffede enevælden. Monrad, han skriver også, der var jo, på det tidspunkt var der faktisk op til dødsstraf for, som der stod i de gamle censursbestemmelser, for at skumle mod regeringen. Så hvis man skumlede mod regeringen, jamen, så kunne man faktisk blive idømt ikke bare bøde og censur, men også livstidsfængsel og
også få hovedet kappet af. Den danske enevæld var meget drastisk i sine regler, men reglerne var nu ikke en beskrivelse af den faktiske retstilstand. Dog var der jo en tidligere, man måske kender, Dr. Dampe, der i 1820'erne var lidt for tidligt ude med at foreslå, at Danmark skulle have lidt af et demokrati. Han blev jo dømt til døden, og så blev han benådet og sad så mange år på Christiansø. Han var i øvrigt også arabist. Han havde skrevet en latinsk doktorafhandling om etikken i Koranen i 1820'erne. Så Monrad vidste, og han samtidig vidste, at det ikke var helt sådan set i princippet ikke helt ufarligt at skrive mod enevælden. Monrad skrev, som jeg citerer her, staten er syg, og dens organisme er forstyrret, folket har inddysset sig i dyb døsighed og dorskhed og så videre og så videre. Det var sådan, retorikken den var meget kontant imod det gamle regime. I dag kan vi måske synes, det virker lidt underligt, at det skal straffes, men faktisk blev han så anklaget for at have forbrudt sig mod lov og orden, og straframmen var op til dødsstraf. Det var han overhovedet ikke bange for, Monrad. Flere af hans samtidige kom også ind og buer. Det gjorde Monrad ikke. Han fik 100 rigsdaler i bøde og et års censur, som stort set ikke betød noget. Men Orla Lehmann, hans gode ven, kom jo ind og sidde i fængsel og så videre. Men de var slet ikke bange. Og det er det, jeg har illustreret her. Også Monrad, han siger i tilbageblik mange år senere, hvorfor følte jeg mig slet ikke bange? Jeg blev anklaget for noget, hvor anklageren forlangte dødsstraf. Men jeg følte mig fuldstændig sikker. Hvorfra kom denne sikkerhedsfølelse? Ja, den kom jo fra, at enevælden allerede var aflegitimeret. Den havde undergået en ændring, der havde stillet den enkelte borger under lovens og domstolenes beskyttelse. Og hvad havde bevirket den ændring, spørger Monrad? Ja, det var selvfølgelig, at tidsånden havde ændret sig fra Dampes tid, fra P.A. Heibergs tid, og dem, der tidligere var blevet dømt og landsforvist for at krænke eller for at bruge ytringsfriheden. Tidsånden havde ændret sig, den havde gennemtrængt alle samfundets styrende og ledende kræfter, som gjorde så mange ord i loven til døde bogstaver. Og det er jo meget fascinerende. Der er en skildring af en svensker, der er på besøg i København hos Monrad, og der er selskab, og så sidder de og fortæller den her svensker, at tre af dem, der er til stede ved selskabet, de er altså anklaget med en strafferamme op til dødsstraf. Og man sidder og drikker vin og har det sjovt og morsomt, og den her svensker tager sig til halsen og tænker, det var da godt nok utroligt, ikke også, som det er i Danmark, ikke også? Men det var et eksempel på, at det gamle regime, enevælden, var moralsk udlevet, den var aflegitimeret. Det er i sig selv også meget interessant, at alt kommer ikke an på lov og orden. Rigtig meget kommer an på tidsånd, kommer an på den offentlige mening, kommer an på moralen i samfundet, og om der er accept af det, eller der ikke er accept af det. Vi er ikke kommet til det egentlige liberale debat, som Monrad fører. Jeg er stadigvæk ved de indledende bemærkninger. Jeg bringer her et kort for at vise, hvor vanskelig en tid det var, og det fører frem. Det er det, jeg vil sige om 1864, ellers vil jeg ikke sige så meget om 1864. Men Danmark op til 1864 var en vanskelig størrelse. Der var et kongerige, der hed Danmark. Det er det røde. Så var der et hertugdømme, der hed Slesvig. Så var der et hertugdømme, der hed Holsten. Hertugerne, hvem var hertuger af Slesvig og Holsten? Ja, det var den danske konge. Så den danske konge var konge over kongeriget Danmark, hvor grundloven skulle komme til at gælde. Og så var der tre faktisk hertugdømmer. Holsten var rent tysk, og Slesvig var blandet dansk-tysk i sprog. Det var det, man kalder helstaten, den dansk-tyske helstat. I København var der dobbelt administration. Der var tyske kanseli, hvor der blev talt tysk, danske kanseli, hvor der blev talt dansk. Så der var dobbelt administration. Det var det, man kunne kalde en, hvis man skal være lidt poppet i dag, og kalde det en multikulturel, eller i hvert fald bilingual statskonstruktion. Og det var den, der gav alle problemerne fremover. Problemerne blev også skabt af, at det er sådan set lidt vigtigt, at Danmark på det tidspunkt var flere ting. Altså Danmark var kongeriget, Danmark var også hele staten. Men Tyskland var også en diffus størrelse på det her tidspunkt. Tyskland var fire ting. Altså Danmark var ikke i krig med Tyskland. Danmark var i krig med flere forskellige statsmæssige konstruktioner.
Der var det tyske forbund, som var opstået i 1815 efter det, det hellige tysk-romerske riges sammenbrud efter Napoleon. Det var et forbund med sæde i Frankfurt af tyske stater. Det er sådan det nærmeste, man kommer en forgænger af Forbundsrepublikken. Men så var det også nogle række stærke tyske stater eller lande. Først og fremmest Preussen og Østrig. Og så var det også Holsten. Det var en del af det tyske forbund. Det var jo tysk. Så den danske konge var også medlem af det tyske forbund. Det gjorde det ret forvirrende. Så der var Danmark, Tyskland var nogle svære størrelser at have med at gøre. Men samtidig kommer der også den situation jo, at man vil have en forfatning. Helstaten passede fint til enevælde. Den passede fint til, at der var ikke noget selvstyre, der var ikke noget folkestyre, der var ikke noget demokrati. Man blev regeret fra København af monarken, eller af hertugen i København. Det var dog begyndt i 1830'erne, var Frederik 6. nødtvunget til, fordi det skulle han i Holsten, at indføre rådgivende stænderforsamlinger. Nogle stænderforsamlinger i Viborg og i Roskilde og i Slesvig og i Itzehoe i Holsten, som skulle være sådan ligesom prøvestene på demokratiet. Det var ikke med god vilje, han gjorde det, Frederik 6., men det gjorde han. De var dog også kun rådgivende. Men det var ligesom det første trin på vej mod demokratiet. Provincialstænderne kaldte man det også. Det dilemma, som de nationalliberale stod i, Monrad stod i, hans generation stod i, det var, at man kunne ikke have demokrati, et demokrati med en grundlov på dansk i hele det område her. Det er sådan sagen i en nødskal. Og det, jeg mener faktisk, hvis man skal forkorte det meget ned, så er det det samme problem, man har haft utroligt mange andre steder i Jugoslavien, Kosovo, i Krim og Øst-Ukraine og mange andre steder. Altså man kan godt have en multilingual, multikulturel statskonstruktion, så længe den er tilstrækkelig autoritær eller diktatorisk. Lige så snart folket skal bestemme, og folket skal ledes af en fælles offentlig mening, så opstår de sproglige problemer. Monrad, da han var ung, så sagde han, der var han meget optimistisk, friheden skal forene hele staten. Og det er noget, han har sagt senere. Han sagde det ikke i 1840'erne, men han sagde det her, at i min ungdom var jeg betaget af kærligheden til friheden, den konstitutionelle frihed, og den var så sammenvokset i mit væsen, at jeg hverken kunne, at jeg ville slippe den. Det forekom mig, at man kunne forene det danske og det tyske, hvis bare man havde politisk frihed, fordi så ville folk glemme deres forskellige forskelligheder, deres nationalitet og deres forskellige rivninger. Friheden havde en integrativ kraft, der kunne integrere hele staten. Da han senere er gammel, så er han mindre optimistisk liberal, fordi der siger han, det var et fejlsyn, således som forholdene havde udviklet sig. Vi kunne ikke fastholde en helstat under en samme grundlov med frihed. Det nationale spørgsmål kom til at træde i forgrunden frem for det liberale spørgsmål. Også fordi, at hvis man spurgte danskerne, siger han så her, ikke også, vil I hellere have demokrati, og så i en forsamling, hvor I skal tale tysk, eller vil I have enevæld under en dansk monark, så vil de hellere have enevæld under en dansk monark. Så kan man sige, at det er måske et dorsk dansk folk, der ikke vil det andet. Men der accepterer han ligesom, at man kan ikke kun forsere friheden. Den ideologi, som Monrad og hans generation, og Monrad lidt mere med forbehold end nogle af de øvrige, kalder man jo så nationalliberalisme. Og det er egentlig interessant, hvorfor hedder det nationalliberalisme? Det lyder måske næsten som en modsætning i sig selv, altså det nationale og det liberale. Men det var jo egentlig, fordi man tænkte ikke så meget på frihed i form af rettigheder, men man tænkte mest på det i form af demokrati og folkestyre, eller forfatning, eller man sagde fri forfatning. Nu kan en forfatning jo aldrig være fri, den er altid noget, der binder, men altså det, man mente, det var, at det ikke var kongen, der dikterede den, men at det var en folkevalgt forsamling, en repræsentation, der skabte denne forfatning. Og jeg mener, at Monrad, han var liberal, han var grundlæggende liberal, det mener egentlig også mange af de andre nationalliberale var, men det førte dem over
til at skulle tage stilling til det nationale. De skulle tage stilling til Slesvig. Skulle Slesvig inkorporeres under grundloven, eller skulle det ikke? Det var det helt store problem. Friheden var formålet. Altså, og så kom Slesvig som et problem. Altså havde Slesvig været rent tysk eller rent dansk, så havde vi aldrig haft et 1864, vi havde aldrig haft en treårskrig af nogen særlige. Altså det er simpelthen det sproglige del til Slesvig, der var hele problemet. Og det kunne man tale et langt foredrag om. John Stuart Mill, som hvis nogen er liberal, så er det John Stuart Mill. Men han siger alligevel i sit forfatningsskrift, så siger han det her, som jeg synes er meget rigtigt i 1861. Frie institutioner er næsten umulige i et land med forskellige nationaliteter. Blandt et folk uden fællesfølelse, især hvis de læser og taler forskellige sprog, kan der ikke eksistere en forenet offentlig mening. Så han siger simpelthen betingelsen for demokrati, og det er jo her, hvor demokratierne ligesom melder sig ind i Europa op gennem 1800-tallet, det er, at det skal ligesom have en eller anden form for sprogligt fællesskab. Så siger Mille også, at der er to undtagelser for det i Europa, og som er fuldstændig gyldige i dag også, nemlig Belgien og Schweiz. Så siger han også, at med hensyn til Schweiz, der er undtagelsen, at Schweiz slet ikke er en stat, men er et edsfællesskab af kantoner. Og Belgien er lidt af en hybrid, som, ja, den er måske ikke engang, jeg ved, nej, jeg skal ikke kommentere yderligere. Men det er jo det, der sætter spørgsmålet, det er sammenhængen mellem det nationale og det liberale. Og man kan ikke have liberal, hvis ikke man, fordi man har et demokrati, hvad sprog skal man tale? Man kender måske fra sin Danmarks historie, det ved jeg ikke om, i hvert fald dem, der er ældre end mig her, har sikkert hørt om Peter Hjort Lorentzen, der i den rådgivende stænderforsamling i Slesvig begyndte at tale dansk, selvom han kunne tale ganske udmærket tysk. Han var købmand fra Haderslev, men han stod op og talte dansk og vedblev at tale dansk. Det var sådan ligesom for at markere. Så blev der pludselig politik i sproget. Der blev politik i, hvad sprog man skulle tale. Og i Slesvig var det sådan, at alle, der kunne tale tysk, skulle tale tysk, men de danskere i Slesvig, der ikke kunne tale tysk, de måtte gerne tale dansk. Men Peter Hjort Lorentzen kunne godt tale tysk, men så som en provokation, som en politisk manifest, så stillede han sig op og talte dansk. Så, Monrad, han skriver for en forfatning. Det er simpelthen det store ambitionsniveau. Det er, at Danmark skal have en fri forfatning, en konstitution, og dermed mener Monrad også et demokrati. Christian den 8. han var ikke til sinds at vige en tomme fra absolutismen eller fra enevælden. Først da han dør, får en forkølelse, og lægerne vil overlade ham, og der går blodforgiftning i såret, så dør han i 1848. Og han har instrueret sin søn, den senere Frederik den 7. om, at ved du hvad, jeg tror, tiden er moden til en statsretlig forandring af Danmark. Nu er kongelovens tid forbi, altså enevældens forfatning, og nu må vi arbejde hen imod at inddrage flere i statsstyret og få lavet en eller anden form for forfatning. På det tidspunkt, der var Monrad blevet træt af det hele, og han var blevet præst på Lolland i 1846 i Vester Ulslev, og havde kastet det hele fra sig og taget derned. Men da kongen dør, Christian den 8., så går der straks brev ned til Monrad, at du skal skrive forfatningen. Der var ingen, der var i tvivl om, at det var Monrad, opgaven hvilede på. Det er ham, der skal løfte opgaven. Og så anskaffede han sig en masse statsretlige værker, og sad og læste grundloven nede i sin præstegård på Lolland, og kom så med et udkast til grundlov. Og hans udkast kan man se i dag, og man kan se, hvordan det blev forhandlet videre i den grundlovgivende forsamling, og man kan se, hvad resultatet blev 5. juni 1849. Og den forfatning er jo så blevet ændret nogle få gange senere hen. Vi har fået kvindelig valgret i 1915, og vi har fået afskaffet tokammersystemet i 53 og ændret arveret, eller arvefølgen osv. Men i virkeligheden er det marginale ændringer, det vil jeg sige. Alt det principielle ligger fast fra Monrads side i grundloven, i den han skrev. Jeg tør slet ikke starte en diskussion af, hvorvidt man skal revidere grundloven. Det er jo en kæmpe debat. Jeg vil helt klart også mene, at grundloven er et meget tidsbundet
et meget tidsbundet værk, som passer meget ind i at skulle passe ind i nogle statsretlige forhold på det tidspunkt her. Det er ikke en af de prægtigste forfatninger, verden har. Men jeg vil alligevel pege på, at den grundlov, vi har, faktisk er utrolig liberal eller liberalistisk. Den etablerer en stærk stat, eller en stærk begrænset stat, vil jeg hellere sige. Og så er det meningen, der skal være et frit, energisk samfund udenom staten. Samtidig etablerer den også fuldstændig lige rettigheder, altså adel og så videre skal afskaffes. Den etablerer frit marked, næringsfrihed, det kommer så først senere, men det er en løfteparagraf, og den private ejendomsret sikres. Om den sikres godt nok, kan man stadigvæk hele tiden diskutere, men trods alt statueres det ret tydeligt. Også at der skal være en folkerepræsentation til at udskrive skatter. Det var et af kravene fra stænderforsamlingerne, at de ville med på råd for, at der kunne udskrive skatter. Det var mest for, at der ikke skulle udskrive skatter. Der er frihedsrettigheder, og igen, de er måske ikke så godt formuleret, men de er der alligevel. Og grunden til, at de ikke er så godt formuleret i grundloven, det skal vi også tænke på, det var, at de de facto var respekteret og accepteret, og derfor blev Monrad jo heller ikke dømt for at skumle mod det offentlige, selvom loven var til det. Vi får en retsstat, retsforudsigelighed i vid udstrækning, retspleje, adskillelse af stat og kirke som en løfteparagraf, det er en af de ting, der ikke er blevet indfriet. Så får vi skolefrihed, det var egentlig også meget liberalt, altså at man ikke behøver at sende sine børn i skole. Faktisk var det sådan, at den paragraf, der er i grundloven om skole, lagde op til, at folk selv skulle sørge for undervisning af deres børn, og kun dem, der ikke selv kunne sørge for undervisning af børn, skulle have vederlagsfri skole stillet til rådighed. Senere er det blevet omvendt, at man kan få lov til at ikke at have sine børn i den offentlige finansierede skole. Men oprindeligt var det faktisk tænkt som en undtagelse, at man kaldte det almueskolen, for det var for dem, der ikke selv kunne betale deres børns uddannelse. Så det er faktisk en meget liberal grundlov, vi har. Det er også meget begrænset, hvad den lægger op til af velfærdsrettigheder. Der er jo kun en enkelt lille paragraf fra dengang om, at den, der ikke kan ernære sig og sine, og hvis forsørgelse ikke påhviler andre, kan have mulighed for at få hjælp fra det offentlige. Det var den paragraf, som Grundtvig helt ville have afskaffet, for han synes, det var fuldstændig vanvittigt, at staten skulle have forpligtelse på at forsørge nogen af forsørge befolkningen. Men det fik han ikke helt med. Men den er da i hvert fald formuleret meget, meget begrænset, kan man godt sige. Så det er ikke en velfærdsstat, der den lægger op til grundloven. Det er ikke en socialstat. Men det er heller ikke sådan, at velfærdsstaten, der senere kommer til, jo er i strid med, eller er i strid med grundloven. Det, altså grundloven ligger bare en ramme, så at sige, men en ramme, der er liberal i sin intention. Der har vi Monrad stående til venstre over for Orla Lehmann. Det var de to førende personer. Det er det berømte grundlovsbillede af Constantin Hansen, der hænger op på Frederiksborg Museet. Der har vi Tjerning, Oberst Tjerning, og jeg fik forklaret forleden dag af et ung folketingsmedlem, Markus Knudt, at det var hans tipoldefar, Frederik Markus Knudt til Knuttenborg. Så ja, jeg kan bare spole ind, ja. Oh. Nej. Nå, hvad var jeg? Det går nok. Jeg har en lang pegefinger. Så der er en stor faghistorisk debat om, hvorvidt Monrad egentlig var demokrat. Det mener jeg, han var. Altså mange mener, at demokratiet først kommer senere i forbindelse med i det 20. århundrede med de reformer, der kommer der. Monrad var egentlig ikke parlamentarist. Altså han tænkte i hvert fald ikke i starten på, at man skulle have parlamentarisk styre, hvor regeringen var underlagt Folketinget. Han havde det fint med, at det var kongen, der udpegede regeringen, og så var det Folketinget, der var lovgivende. Men vi ved jo i Estrup-tiden og senere, hvilket stort problem det er. Jeg skriver i bogen her, at demokratiet i Danmark, ej, det starter ikke i 1849, men jeg mener godt, at man kan tale om en demokratisk tidsånd, der trumfer sig igennem fra 1830'erne og frem og maser sig. Det er en tidsånd. Jeg er meget inspireret af Alexis de Tocqueville, som jo har analyseret ligesom demokratiet, som demokrati er ikke paragrafer, det er ikke statsret, det er ikke konstitution. Man kan have mange forskellige konstitutioner, det er ikke afgørende. Det afgørende er mentaliteten. Og vi kan jo også se, at sådan en som for eksempel Søren Kierkegaard, allerede i 1840'erne, før vi har en grundlov, han kritiserer sønder sammen de liberale
Han ser, at det demokrati, der er, det ser han som noget, der udvikler massetyranni osv. Selvom man slet ikke havde parlamentarisme, det er et underordnet spørgsmål, synes jeg. Men jeg ser det også mere idehistorisk, og ikke så meget sådan statsretshistorisk, eller sådan snævert faghistorisk, som mange faghistorikere gør. Jeg er filosof af uddannelse, kan jeg også godt sige. Så derfor ser jeg måske mere på idéerne. Monrad udfoldede en voldsom aktivitet også på andre områder end ved at skrive grundlov og ved at være konseilspræsident. Han var i flere perioder kultusminister og indrigsminister. Og det, der er det interessante, det er, at han som indrigs- og kultusminister er meget pragmatisk. Altså der kommer sådan, hvad skal vi sige, han har ikke en klar liberal facitliste, han går til det politiske med. Han er aktiv med, at staten skal være intervenere med hensyn til at lave jernbaner, for eksempel, da han er indrigsminister der i 1860-61, er han meget aktiv med det. Han er aktiv med, at staten også skal føre skolepolitik. Han var som kultusminister, så han var egentlig sådan en almindelig politiker, kan man sige der. Men selvfølgelig, når han sådan formulerede sig principielt, så formulerede han sig helt klart liberalt, og det er det, vi vil se et eksempel på lige om lidt. For i 1878, det er ganske vist lang tid efter, der har han været på New Zealand, og han er blevet biskop igen, der skriver han et værk, der hedder Liberalismens genmæle. Det er på 165 sider. Det er cirka halvdelen af det her. Så skriver han, og jeg vil faktisk sige, at det værk, det er nok det mest liberale stridsskrift, du kan finde i Danmarks politiske historie. Der er ikke mange af dem, der konkurrencen er heller ikke hård. Jeg kan huske, da jeg var ansat her på CEPOS, der snakkede vi jo om at skulle lave en antologi med danske liberale tænkere, og den blev aldrig til noget, og den ville nok også have været lige så tynd som italienske krigshelte, ikke også? Altså, Monrads Liberalismens genmæle er faktisk et blændende godt lille skrift, og det er skrevet som et stridsskrift mod biskop Martensen. Og jeg bliver nødt til at sige lidt om biskop Martensen, men det er faktisk rigtig interessant. Det resten af foredraget handler egentlig om den debat, de har indbyrdes, hvor Monrad træder fuldstændig i karakter som liberal tænker, 100%, og Martensen er konservativ eller socialist, eller i hvert fald antiliberal og anti-individualist. Jeg tager først ham, der giver anledning til debatten. Det var biskoppen over Københavns Stift, Hans Lassen Martensen. Han var uddannet teolog, lidt ældre end Monrad, men de kendte jo selvfølgelig hinanden. De var også kollegaer som biskopper. Dengang kunne biskopper godt strides indbyrdes. Så var han professor på universitetet, hegelianer. Han var sådan en slags højre hegelianer, kan man sige. Konservativ hegelianer. Han bliver så biskop i 1854, og man kender måske lidt, at de omstændigheder, hvorunder han blev biskop i København, kender man måske fra Søren Kierkegaard, fordi det var Søren Kierkegaards primære hadobjekt. Det var jo Martensen som repræsentant for statskirken. Da Münster døde, holdt Martensen en tale, begravelsestalen, og kaldte ham et sandhedsvidne, og det fik Kierkegaard til at fare i flint. Og polemisere mod, ja, ikke så meget mod Martensen, men mod selve statskirkeinstitutionen fra 1854 til 55. Martensen svarede slet ikke. Hadet var gensidigt. Han stod og frydede sig i Nørregade, da Kierkegaard blev begravet i 1855 over, at hele Københavns pøbel kom til Kierkegaards begravelse. Hele domkirken var fuld af pøblen i København. Det er i sig selv også interessant. Men, og det frydede Martensen sig over, at han var sådan en der var ikke var nogen honoratiores til stede, som han skrev til en kollega. Men Martensen, han skrev et værk, der hed... jeg kan lige have noget mere med Martensen. Hvis man i Danmarks i DR-serien 1864, der er der en scene, hvor Monrad ligger på gulvet, og Johanne Louise Heiberg står og hopper på hans mave. Det er, jeg går ind for kunstnerisk frihed, men jeg synes også, at der skal være et vis forbindelse til virkeligheden. Monrad kendte selvfølgelig godt Johanne Louise Heiberg, men meget kursorisk. Det var kun i forbindelse som kultusminister for Det Kongelige Teater, han havde haft kontakt med Johanne Louise Heiberg. Og det er egentlig lidt mærkeligt, fordi det Heibergske hus i København, det var stedet,
hvor man, hvis man var noget i København, så kom man der. Der kom den unge Martensen, det er ham til højre. Der sidder Johanne Louise Heiberg og hendes mand Johan Ludvig Heiberg, direktør for Det Kongelige Teater. Altså selvom vi kan skælde ud på Klaus Rifbjerg som smagsdommer eller et eller andet i Danmark, så er det ingenting sammenlignet med den position, som Johan Ludvig Heiberg havde som smagsdommer i 1830'ernes København. Og hans mor, Thomasine Gyllenborg, som jo også var forfatterinde. Og det var jo hans far, der var P.A. Heiberg, som i 1799 blev landsforvist til Paris. Og det hjem der, kom man der, så var man noget ved musikken. Der kom Martensen. Martensen var en del af det. H.C. Andersen kom også bankende på der, som man har set i Regnormenes Liv. Men Monrad var ikke, kom der ikke. Han var ikke en del af det. Martensen skrev et trebindsværk, der hed Den Kristelige Etik, der kom i 1878. For inden havde han skrevet, noget af det var udgivet som bog for inden Socialisme og Kristendom, et brudstykke af den specielle etik. Det, der er interessant med Martensen, og jeg synes faktisk også, han er spændende at læse Martensen, han er enormt altså, belæst, dygtig, altså ligesom Monrad. Og han er konsistent. Han er konsistent hele vejen igennem. Og han, så er han den her blanding af konservativ eller måske socialist. Han er en af de første i Danmark, og han er højkirkemand, statskirkemand, der begynder at tale positivt om socialismen, den etiske socialisme. Han siger, at den etiske socialisme jo næsten er kristendommens konsekvens. Jeg har to citater af Martensen, som, nu kommer der lidt citater her, men altså det kan jo ikke helt undgås. Han hader liberalismen. Liberalismen, det er den franske revolution i gennemført. Den vil have individuel frihed og ligeberettigelse og gennem emancipation fra politisk formynderskab. Liberalismen har vist sig stærkere i at opløse end i at fuldkomne. Har i høj grad virket til at desorganisere samfundet, just fordi den har et negativt frihedsbegreb, kun tilstræber frihed fra bånd og tvang, men intet selv kan danne. Liberalismen har tilintetgjort stænderne, altså før demokratiet havde vi jo stænderforsamlinger, de tre stænder, der var i samfundet, og har skabt en folkerepræsentation, ikke af bønder og af adel og af kirkens folk, eller af borgerskab, men af individuelle atomer. Den har undergravet kongedømmet ved at lægge magtens tyngdepunkt ind i en repræsentation, altså ind i rigsdagen, og dermed har reduceret kongens betydning og gjort nationen til de tilfældige majoriteters vilje, de cykliske flertals vilje. Og så er den også religiøs indifferent, altså liberalismen tillader religionsfrihed, og dermed også fratager den monopolet, kristendommens monopol i samfundet. Og resultatet bliver selvfølgelig også, at man kan få en bekendelsesløs rigsdag. Altså en rigsdag af folketingsmedlemmer, der nødvendigvis ikke tror på kristendommen i den variant, vi vil have. Martensens positive ideal, ja, nu kommer vi, hvad vil han så? Jamen han går ind for en stænderstat. Stænder og korporationer, det er egentlig sådan en slags, jeg vil ikke sige en pæn fascisme, men det er jo egentlig det, som er den, altså det udtryk, jeg lavede, det skal jeg måske lade være med at bruge, men altså, men det er jo egentlig det, en stænderstat, hvor det ikke er individet, der står i centrum, men det er kollektive korporationer, der står i centrum. Det var egentlig også meget almindelige positioner frem til, at demokratiet og liberalismen slår igennem. Altså liberalismen har jo sejret næsten af helvede til, ikke også? Altså i den forstand, at lige rettigheder for eksempel er jo fuldstændig et fundamentalt princip og ikke diskrimination osv. Det er jo liberalismens sejrsgang, kan man sige. I nationen skal vi ikke have med atomistiske individer at gøre. Igen dette individualisme, der er farligt, men individet er ikke noget i sig selv, det er kun noget i kraft af de fællesskaber, det indgår i. Og det er igen en hegeliansk, altså den tyske filosof Hegel, som tænker sådan helhedsorienteret, holistisk fællesskab frem for individ. Folket er en abstraktion, ligesom majoriteten er. Det er bare et talprincip. Folket er, hvis det er noget, ja, så består det jo af mennesker af kød og blod. Folk, der har et erhverv. Folk, der er håndværkere. Folk, der er bønder. Folk, der er arbejdere.
Og man kan jo også sige, hvis man havde spurgt folk i Danmark, lavet opinionsundersøgelser på det her tidspunkt i 1870'erne eller 80'erne, hvordan identificerede danskere sig dengang? Ja, de har jo nok mere identificeret sig som håndværker eller landmand, end som vælger eller som dansker. Så det var sådan en slags standsidentitetspolitik, som han gik ind for, Martensen. Monrad, far i Kridthuset, og på ganske kort tid skriver han de her 165 sider liberalismens genmæle i sin bispegård nede i Nykøbing Falster. Det han siger, grunden til, at jeg synes, det er rigtig vigtigt at hæve frem, det er, at han faktisk tænker klassisk liberalt. Han har læst sin Adam Smith. Det havde Martensen også. Martensen havde læst Adam Smith. De diskuterer begge to Adam Smith. Martensen med foragt og Monrad med beundring. Martensen havde læst Adam Smith i en dansk oversættelse, der var kommet i slutningen af 1700-tallet. Monrad læste ham på engelsk. Monrad havde lært engelsk allerede som ung. Det var ikke så almindeligt, men han var enormt belæst. Da han var på New Zealand, læste han Darwin, Origin of Species. Den skulle han da lige stifte bekendtskab med, og han læste selvfølgelig også Adam Smith. Liberalismen er den sejrende ideologi, og det mente han positivt, Monrad. Vi kan være stolte af liberalismen. Det er den åndsretning, der elsker samfundet, samfundets udvikling. Og så siger han også, at velstanden har vi fra den liberale tidsånd, der har været i, siden slutningen af 1700-tallet. Velstand er langt større nu, altså i 1870'erne, end tidligere. Og den kommer ikke kun enkelte til gode, men hele samfundet. Også fjerdestanden eller arbejderklassen har bedre klæder, bedre fødevarer nu. Man sammenligne, skriver Monrad, landene, der har været berørt, havde været under påvirkning af denne store liberale reformstrøm med de lande, der er uberørte af den, og man kan se, hvilken indflydelse på velstanden liberalismen har udøvet. Det mener jeg også er faktuelt fuldkommen korrekt, det som Monrad skriver her. Altså de lande, der, det gælder også i dag, lande, der isolerer sig fra almindelig international frihandel og liberale markedsforhold, ja, det er de lande, der går tilbage i velstand. Det er de lande, der ikke er med og ikke kan udvikle velstand til gavn for borgerne. Før var bondestanden stavnsbåndet og forarmet, og nu er det en forsamling af velstående selvejere. Det er jo så hele arven tilbage fra stavnsbåndets ophævelse 1780'erne. Den almindelige værnepligt er også et liberalt mærkesag i den forstand, at den bliver blevet almindelig og ikke kun noget for bondestanden. Næringsfriheden har man fået. Det skabte også liberalisme, skabte liberalisering, og kun til gavn for de fattige, siger han. Det er de sande konsekvenser, og den radikale socialisme og den franske revolution er inkonsekvenser og overdrivelser af denne liberale hovedstrøm, siger han. Altså, selvfølgelig kan han heller ikke lide den franske revolution i dens terrorkonsekvenser, men det er en sidebemærkning eller en sidekonsekvens. Det er ikke det, der er det væsentlige. Så diskuterer Monrad og Martensen en lang række konkrete ting. Monrad, han lægger meget, og jeg er faktisk forbavset over, så liberalt han tænker, det må økonomer, der er til stede, jo egentlig også burde læse, og for jeg tror egentlig, han er i fuldstændig overensstemmelse med god, sund, klassisk markedsøkonomi. Men hvor han har det fra, for der var ikke så mange at snakke med det i sin samtid. Jo, der var nogle andre, nogle af hans liberale erhvervsfolk, og der havde læst Adam Smith, men det var jo ikke så mange i Danmark på det tidspunkt. Monrad, han mener jo, at det er vigtigt, at man har frie priser. Martensen, han mente, at staten skulle fastsætte prisen på renten, prisen på arbejdslønnen, og det harcelerer han over, Monrad. Prisen skal fastsættes ved udbud og efterspørgsel, og det har nogle vise egenskaber og konsekvenser. Det er klogskab. Der er klogskab i økonomiens love, som han siger. Statsligt fastsatte priser, f.eks. ved et maksimum og minimum, vil altid kun gøre tilstandene værre. Og han kalder det prisloven, altså at prisen skal bestemmes af udbud og efterspørgsel. Det er en velsignelse. Fordi hver gang der så kommer tendens til højere priser, ja, så informerer man om knaphed, og dermed kan man tage forholdsregler om sparsommelighed, men også ved, at priserne hele tiden, og det tror jeg sådan et udtryk, råber op, priserne råber op, i dag vil man sige informerer og signalerer til andre producenter og lande,
om, hvis der er misvækst og mangel at tilføre, at her kan man tilføre og sælge korn. Den økonomiske lov eller prisloven har en tendens til at udligne effekter og gøre det meget viseligt. Så siger han også, og det er også det, der er interessant, det har ikke noget med etik at gøre. Og det var også der, de var meget uenige. Det er ikke et etisk spørgsmål, det her. Det er et økonomisk spørgsmål, som i og for sig er indifferent i forhold til det kristelige eller til det etiske. Et andet eksempel. Arbejdslønnen. Martensen ville pålægge staten at fastsætte arbejdslønnen og hæve fjerdestanden, som han kalder dem, altså arbejderstanden, til samme lønniveau som tredjestanden. Monrad reagerer voldsomt og chokeret. Ikke fordi han jo ikke under arbejderne at have det godt, det er jo ikke det. Men fordi han kan se ligesom de systemiske konsekvenser, han kan se konsekvenserne af selv nogle gode idealers forslag. Det resulterer kun i, at meget arbejde ikke bliver udført, mange bliver arbejdsløse, samt at udenlandske arbejdere lokkes til af høje lønninger. Så man giver i virkeligheden danske arbejdere stene for brød ved, at man, hvis man vil forsøge at fastsætte et statsdikteret lønniveau. Og i det hele taget er det Monrads argumentation her, og det er derfor, jeg også mener, at han er klassisk økonom, selvom han var teolog og filolog af uddannelse, at han hele tiden viser alle de utilsigtede virkninger, det trækker med sig, hvis man intervenerer med et bestemt politisk dekret i sådan en økonomi. Selv den simpleste daglejerløn kan ikke fastlægges, for den bør variere alt efter, om det er en mand i sin kraftigste alder, en ung knøs eller en affældig gammel. Og der findes ingen retfærdig pris på arbejdet. Og så bliver det endnu sværere, hvis vi tager det ikke fysiske arbejde. Og så har de jo også en diskussion i forbindelse med... Adam Smith har jo det berømte eksempel med... knappenåls eksemplet, altså arbejdsdelingen, hvor Adam Smith fremhæver her arbejdsdelingen som noget af det, der skaber fremskridt, skaber civilisation, og det er godt, at man kan arbejdsdele arbejdsprocessen, og han nævner det med at producere knappenåle. En, der skulle producere en helt knappenål, kan slet ikke producere så meget som nogen, der arbejdsdeler processen. Det bryder Martensen sig ikke om. Han synes, at arbejderne bliver fremmedgjorte. Det er ikke det udtryk, han bruger, men det er det, han mener. Af at skulle indgå i en arbejdsdelingsproces. Og dette manuelle arbejde gør dem trivialisere arbejdet. Det er Monrad også meget imod. Der er Monrad så nærmest sådan, har nærmest sådan en luthersk arbejdsetik. Alt arbejde er lige godt, også det manuelle arbejde. Og det er kun godt, at man kan arbejdsdele processen, så man kan producere noget mere. Det er til gavn for alle. Og så siger han noget, som måske lyder, det er måske, skal man måske ikke citere, men altså han siger, når man har en sådan en arbejdsdelt proces, jamen så er der jo tid til at tænke meget over tingene, mens man sidder og laver sine knappenåle. Ikke også? Man kan tænke på Gud og vor Herre og så videre, ikke også? Mens man laver knappenåle. Ikke også? Og det er måske ikke lige, men altså, men jeg kan godt lide den der respekt for arbejdet, også det manuelle arbejde, som han heller ikke selv stod af vejen for, så da han var nybygger på New Zealand. Han kastede sig ud med økse og skovl for at fælde urskov, og så gøre beredet jord til landbrug, eller i hvert fald til foravl. Et andet udtryk, en anden forskel. Martensen siger, at renten, vi skal sørme have en statslig rentekontrol, og det skal ikke overlades til markedskræfterne at fastsætte prisen på penge. Monrad er også helt uenig, og igen, det hører sammen med, at der er udbud og efterspørgsel på kapital, og det er fuldstændig naturligt. Rentens stigning er det eneste sunde lægemiddel. Det er forretningsverdenens åndedræt. Den bestemmer, om fabrikker skal oprettes, jernbaner skal bygges, søer udtørres, havne anlægges. Og i dette fine spil af store økonomiske kræfter skulle staten komme med sin plumpe hånd og fastsætte rentefoden. Udråbstegn. Alt ville gå i kaos. Kapitalen og kapitalisterne ville forsvinde af landet, og nationen ville forarmes og foretagsomheden syne hen. Og han kalder det ravnekrogsagtigt at tro, at man kan på den måde kan styre det alt sammen.
Og han, Martensen, han harcelerer også over, at der jo så bliver millionærer. Pengegriskheden betyder, at der kommer mange millionærer, der har mange penge. Og der siger Monrad også meget polemisk, ja, det håber han da sandeligt at gøre. Det synes han er et velstandstegn, at der kommer rigdom til. Og han vil meget gerne invitere millionærer ned til Nykøbing Falster og bosætte sig i Nykøbing Falster, fordi han ser det som udtryk for foretagsomhed og aktivitet. Altså det, jeg vil sige med det her, det er jo, at det er jo egentlig en fuldstændig nutidig debat. Vi kender det jo næsten fra, hvis man har set Deadline eller Debatten eller et eller måske ikke, der kommer man ikke så langt. Men altså, i hvert fald så er nogle af de sådan lidt, nogle af nutidens politiske diskussioner, det er jo i virkeligheden der, vi er ikke kommet så meget længere end fra den gang. Et lille eksempel mere, det er klasselotteriet. Dengang havde man klasselotteri, det havde faktisk været med til at finansiere nogle sociale foretagende under enevælden. Så det var jo sådan set en god ting. Men det vil Martensen også have forbudt. Det nedbryder den offentlige sædelighed. Og især spillebuler, det er jo virkelig fordærvens hjemsted. Og Monrad er igen, altså virkelig premierliberal, kan man næsten sige her, ikke også? Lotteri, det er ganske udmærket, siger han. Altså det er bare en måde at købe sig til held, og det er egentlig bare en anden måde, end at, når man garderer sig ved at købe forsikringer eller assurancer. Og det, at man får noget som en gave eller ved et tilfælde vinder i lotto eller hvad det kan være, jamen det er fuldstændig legitimt, mener Monrad. Og det er også legitimt, ligesom hvis vi finder en guldklump på en øde ø, jamen så har vi da også ejendomsret til den, siger Monrad. Gaver af tilfældet er ikke usædelige. At spille er i og for sig ikke synd. At spille på sjælen, så sjælen bliver ør og pungen tom, det kan være en synd, ikke også? Men ikke i sig selv af spillet. Og der har man også de samme forskelle. Hvad så med etikken? Fordi der har vi også en forskel, vi kan genkende i dag. Altså hele Martensens anliggende, det var jo etisk at regulere samfundet. Og økonomien skulle underlægges også en kristelig etik. Og det svarer han også på, Monrad. Er jeg så en uetisk menneske, når jeg på den måde mener, at økonomien har sin egen mekanisme, sin egen lovmæssighed, som man ikke kan moralisere over på den måde, som Martensen gør? Og der siger jo så, at jo, der er plads til godgørenhed, siger Monrad også. Samfundets mangler, de kan ikke afhjælpes ved hjælp af, så at sige, ved hjælp af, at man dikterer økonomiens love, ligesom man heller ikke kan diktere naturens love. Men man kan kun afhjælpe de mangler, der er, ved at man selv gør noget og hjælper i det konkrete. Etikken har i sandhed meget at sige. Den private godgørenhed kommer i en livlig bevægelse. Man ser sig om i sin kreds, hvor man lever, og tænker på alle dem, der ville komme til at lide alt for meget ved dyrtid og inflation, hvis der ikke blev rakt en hjælpende hånd. Og derfor er det jo, filantropi og velfærdskomiteer er jo en naturlig konsekvens af, at man har et moderne, liberalt, godgørende samfund, hvor man understøtter de trængende. Så det er på den måde, at etikken kommer ind. Men også på en anden måde, som jeg her, der kommer sådan lidt mere filosofisk måske, ikke også, men det tager man måske heller ikke skade af. Altså, hvis man så skal sætte dem ind i sådan en etisk ramme, så kan man sige, at Martensen, han har en moraliserende etisk teori, og med moraliserende mener jo, at moralen bliver altdominerende. Der er ikke noget ikke-moralsk eller amoralsk. Alt er genstand for moral, altså økonomien, og de diskuterer mange andre emner, end dem, jeg har nævnt her, ligbrænding for eksempel, og så videre. Så der er ikke en fri zone, der er fri for moral hos Martensen. Livet, kulturen og samfundet, alt skal gennemtrænges af en moralsk stillingtagen. Det kender vi jo også i dag, ikke også? Altså, hele tilværelsen er indfældet moral, og man kan kalde det en slags maksimaletik, alt er etisk. Og der har Monrad en stik modsat holdning, og det her, det svarer jo også til sådan en slags, ja, altså, jeg vil ikke sige konservativ, men jeg ved ikke engang helt, hvad. Men det svarer, hvis man skal sammenligne med noget, så er det mere egentlig en katolsk politisk teori. Det minder meget om en katolsk politisk teori, som også er konservativ. Men hvis man direkte skal sammenligne det med noget, sådan som den måde, som Thomas Aquinas tænkte på, det er meget den her måde, som Martensen også tænker på.
Monrad er en mere moderne protestant, kan man sige. Og jeg kan sige, at han har det, man med et fagudtryk kan kalde en permissiv moralteori. Det betyder, at der er rigtig stort spillerum for et område, hvor der ikke gør sig moral gældende. Og det er for eksempel hele økonomien. Også politikken. Altså, tænk sig, at ja, det var jo noget, jeg gerne ville have haft med, hvis jeg havde været i Ole Bornedals underbukser. Så ville jeg gerne have haft med i den serie om 1864, at Monrad i 1863 jo nærmest begår landsforræderi. Han opsøger den svenske ambassadør i København og tilbyder den svenske ambassadør, vil den svenske konge Karl den 15. ikke have Danmarks trone. Vi har en kronprins, vi ikke bryder sig om. Den senere Christian den 9. Han er glücksborger, og glücksborger, det er jo lidt halvtysk, og fordi Oldenborg-slægten uddør jo med Frederik den 7., der ikke havde børn. Så var det ikke noget for den svenske konge at overtage det danske dynasti, mod at I sender 25.000 mand ned til Dannevirke og forsvarer os mod tyskerne. Lehmann vidste det godt, han var med til nogle af møderne. Hall vidste det også, altså nogle af de ledende nationalliberale. Men det er da egentlig sådan spændende. Altså er det ikke et etisk spørgsmål måske, sådan noget der, eller det ved jeg ikke rigtigt, ikke også? Altså, jeg synes, der var rationale bag, altså Monrads rationale var, at han mente, Danmark var lige ved at gå sin undergang i møde i 1864, og at alternativet til en nordisk union, føderal union i Europa, i Skandinavien, det var, at Danmark ville blive underlagt Tyskland. Vi blev fuldstændig en brik i Tysklands spil. Så det var hans rationale, ikke også? Men det er da spændende nok, og jeg tror helt klart, at Monrad ville have sagt, og det siger han også forskellige steder, politik har jo også sådan sin egen raison. Altså, politik er ikke bare etik. Altså, røv, ikke også? Politik er kunst, statskunst. Det er også rænker og intriger og så videre. Så han har en permissiv moralteori, hvor der er stort etisk frihum eller indifferens, hvor moralen ikke spiller nogen rolle. Og det angår jo først og fremmest politik og økonomi. De er underlagt sine egne mekanismer eller regler, som det ikke er meningsfuldt at moralisere. Vi kan godt synes, det er synd for arbejderne, at udbuddet efterspørgsel PT ikke giver dem den løn, som tredjestanden får. Men det skal ikke moraliseres. Vi skal tværtimod se de systemiske konsekvenser af det, og se, at hvis man greb ind og intervenerede, så ville det i virkeligheden få nogle værre utilsigtede konsekvenser. Så det, man kan sige, det er en minimal etisk teori. Det etiske angår så at sige meget mere altså overholdenhed og altså mere sådan snævre moral, end det angår de samfundsmæssige forhold. Og jeg går ud fra, at man kan, jeg synes i hvert fald tydeligt, at man kan genkende det her fra nutidens moraldebatter. Og hvis ikke det er gået op for tilhørende her, så er jeg meget fortaler for den her. Og mener også, at det er den, man skal så at sige prøve at reformulere, nyformulere på forskellige måde i dag. Hele liberalismen opstår faktisk i kølvandet på, at i reformationen opstår der det, som man kalder adiafora eller indifferente områder. Områder, hvor, som ikke er frelsesanliggender. Altså pludselig finder man ud af, at man kan gå klædt på hvilken måde man vil. Man kan spise, hvad man vil. Man kan også have andre ceremonier i kirken. Og uden at man bliver fordømt, uden at det er frelsesanliggender. Det er den første kilde til, at man opdager, at der er områder, der ligesom løfter sig ud af det, som kirken eller moralen bestemmer. Og hvis man ser John Locke for eksempel, når han formulerer de første frihedsrettigheder, så gør han det med eksplicit reference til, at der findes indifferente områder, hvor vi ikke kan, hvor vi har lov til at have moralsk frihed, til at have forskellige holdninger og meninger og så videre. Han baserer det direkte på sådan en protestantisk tankegang om, at der findes områder, der er moralsk indifferente. Så det er egentlig en rigtig spændende tankegang. Det betyder ikke, at alt bare er statsræson, at man må lyve, og at man må snyde og bedrage osv. Det er jo ikke det, der ligger i det. Men det ligger, at der er en række centrale områder, som man ikke skal moralisere. Nå, jeg havde taget ligbrænding med her, ja. Det er også bare for de der eksempler. Det er altid spændende at se, hvordan forskellige tankesystemer mødes om nogle konkrete spørgsmål. De kan være fuldstændig ligegyldige, og i dag er de jo. Men altså, Martensen mente ligbrænding af hedenskab. Det er naturalisme, og man har sat sig uden for kristendommen, hvis man lader sig gå i krematoriet, når man er afdød, hvad de fleste gør i dag.
og det skulle forbydes. Og Monrad, der kan jeg egentlig også godt lide Monrad. Han er forpavsende moderne, ikke også? Han siger, og det var så efter, man havde haft nogle koleraepidemier i København. Det var det, der i gang satte tanken om ligbrænding af hygiejniske grunde. Og det kan han sagtens acceptere. Monrad, det er et praktisk hygiejnisk spørgsmål. Det er ikke et kristligt spørgsmål. Det har intet at gøre med død og opstandelse, om man kommer i krematorium, eller om man bliver jordfæstet ned i jorden. Og så tilføjer Monrad, det er jo meget sjovt, dengang han sejlede hjem fra New Zealand, og kaptajnen døde, og Monrad måtte navigere skibet rundt om Afrika, der var han så utrolig bange for at drukne. Ikke fordi han var bange for at dø, men fordi han var bange for at blive spist af fiskene. Og tænk nu, hvis så var der nogen, der fangede de fisk, og så blev man spist af andre mennesker. Det er det, jeg er mest bange for, siger Monrad så. men at blive brændt i sit legeme, når man er død, pyt med det. Ja, der er så lige en lille ting her. Det er jo ikke. Altså, jeg vil sige, at dem, der har behandlet den her debat, og der er mange, der har skrevet om Martensen-Monrad-debatten. Der er kirkehistorikere, der er økonomer, der har skrevet om det, og faghistorikere, og alle har faktisk. Jeg er den eneste, der har min fulde sympati på Monrads side. De fleste har den på Martensens side, også fordi det jo sådan ligesom svarer mere til måske det, der sådan er intellektuelt mainstream. Men der er en lille finesse her, som de fleste forbigår, når de gennemgår den debat. Det er jo, at Martensen var glødende antisemit. Altså, han mente helt klart, at jøderne ikke havde en plads i staten. De havde sat sig udenfor ved at have en af forskellige religion. Nu er jøderne ved liberalismens, ja ved nationalliberalismens principper og ved dens uhyre pengemagt blevende herskende i samfundet, og mere vil de udbrede deres herredømme. Altså han har mange formuleringer, nu er det alt sammen sagt før 2. verdenskrig, det skal også siges, ikke også, men alligevel, altså det er en renvasket, man behøver ikke sådan at overfortolke på nogen måde. Altså han mener simpelthen, at de ikke hører hjemme i staten. Og der er Monrad også rasende. Det er et fantasibillede, og det kan da slet ikke være kristelig etik, det som han her kommer med. Monrad taler varmt og beundrende om det jødiske mindretal, og ser kun deres succes som et prisværdigt udslag af flid og arbejde og energi. Og det var jo også en liberal tankegang, at indfødsretten gives til borgerlige rettigheder, uanset religion, siger han her, Monrad. Så der havde de også en disput. Martensen var jo også meget nervøs for katolikker, fordi med 1849, der fik man jo religionsfrihed, og så måtte katolikker begynde at udbrede deres religion i Danmark. Det er ikke gået så galt, så det gør noget, synes jeg. Det sidste, jeg vil komme med, det er, at Monrad, da han bliver biskop for anden gang, og da han skriver det her, der er han medlem af Folketinget. Han har ikke nogen stor indflydelse igen, fordi der er tiden en anden. Det er 1870'erne. Provisorietiden går i gang. Estrup er ved at være er ved roret. Og han tror, han stadigvæk er en gammel, eller ikke en gammel, men er en mand, der har et katalex katedra og sige de unge mennesker noget om, hvordan tingene skal være. Tiden er løbet fra ham. Han sidder 2 perioder i Folketinget på det tidspunkt. Det var nu også lige så meget, fordi når han var i Folketinget, så kunne han gå over på det kongelige bibliotek og studere kirkefædre. Dem, indtil han fik anskaffet bogværkerne til Nykøbing Falster. Så han tilbragte sådan halvdelen af sin tid på det kongelige bibliotek, og så den halvdelen af tid i Folketinget. Men i sin sidste tid, der fik han sæde, og han blev faktisk sådan venstreorienteret. Altså, det forenede Venstre blev dannet i 1870, altså det der er forløberen for det nuværende Venstre, Lars Løkkes parti. De har deres fødselsdag i 1870, hvor forskellige grupperinger dannede sig sammen, altså nogle nationale og nogle grundfiske og nogle bondevenner, og så blev det, man kaldte det forenede Venstre. Han var ikke sådan ligesom medlem af det, der var heller ikke sådan klare partidannelser, men han blev mere og mere sympatisk over for Venstre, Monrad, mens nogle af hans gamle venner, de blev konservative, nogle af de nationalliberale, især Karl Plov og Orla Lehmann var død på det tidspunkt. De blev sådan kriger, de blev mere konservative. Nogle af dem blev ministre for Estrup og så videre. Så de blev mere konservative. Men Monrad bliver egentlig liberal, venstreorienteret liberal, kan man sige. Måske ikke så meget som de to herrer, han kom til at sidde ved i Folketinget, ved siden af i Folketinget. Nemlig til venstre har vi Viggo Hørup,
Og til højre har vi Edvard Brandes. Det var nemlig nogle meget radikale brushoveder. Fædre, kan man sige, til det radikale venstre, der ganske vist først blev dannet i 1905. Men det var sådan de mest radikale eller venstreorienterede inden for Venstres folketingsgruppe. Og en forgænger i mit embede, som var højremand og meget konservativ, han skældte ud på Monrad over, han lod sig sidde ved siden af to ateister i Folketinget. Hvad tænker du dog på? Men det var Monrad ligeglad med. Han synes det var sjovt. Og Edvard Brandes, det var de to, der grundlagde politikken i 1884. Edvard Brandes, som bestemt ikke var mundlam, og noget af en spredebasse, han blev senere spurgt, hvad snakkede du egentlig med gamle D.G. Monrad om i Folketinget? Og så sagde han meget erbødigt, Edvard Brandes, det var ikke hans stil ellers, jeg snakkede aldrig med Monrad, han snakkede altid til mig. Så lad det være det sidste ord, og så vil jeg lige sige, at jeg har bogen til salg for 200 kroner her, hvis man vil have et eksemplar. Der er også mulighed for at betale med MobilePay her, eller hvad det hedder. Så det, jeg har 8 eksemplarer med, hvis der... Men tak for ordet. Jamen, det tror jeg... Jamen, det er da bestemt os, der siger tak. Som vi har for vane at gøre, når vi har vores gå-hjem-møder, så slutter vi af med at tage en spørgerunde. Simon vil komme rundt med mikrofonen, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål til Henrik. Hvis I bare markerer, så kommer Simon. Spørg løs. Anyone? Det lader ikke til det. Nå. Jo, for sådan der. Der var ikke. Ja, nu var emnet jo om liberalismen om Monrad, men der er en anden ting, jeg godt vil spørge dig om. Og du vil ikke ind på 1864, og det er heller ikke så meget, ja, det ved jeg ikke, om det har noget med det at gøre, men jeg kan godt tænke mig at spørge dig, hvorfor rejser Monrad og hans familie til New Zealand i 1865, og hvorfor kommer han tilbage kort efter? Det kan jeg godt svare på. Det var jo fordi, at den person, der mest af alt blev sat identisk med nederlaget i 1864, det var jo Monrad. Altså det var ligesom ham, der også havde truffet, eller ikke truffet, de beslutninger, der gjorde, at man tabte hele Slesvig til Preussen. Så han var ligesom symbolet på den miserable, fallerede krig. Og som jo var et, altså 1864 var jo i mange, mange år efter det et, altså Tim Buk-Swienty kalder det slagtebænk Dybbøl. Det er det moderne udtryk, men hvad er det? Herman Bang kalder det jo sårfeberen fra Dybbøl, ikke også? Det lå som et å over det danske sådan offentlige liv i mange årtier efter. Og der var det Monrad, der ligesom udtrykte det, og det var han også selv klar over. Så det var også ligesom for os, han prøvede at forsvare sig lidt i starten. Det er først i 1865, han emigrerer, men det er jo fordi, han på en eller anden måde også bliver lidt søndebuk for det, også tager søndebuksrollen, kan man sige, og så tager i sted med sin kone og to sønner og en datter, og hun kommer senere, og så tager de, og nogle flere, så sejler de til New Zealand. Og hvorfor kommer han til? Og så vil jeg også sige, det ligger så også i Monrads natur. Altså, han undervejs i hans liv, det har vi ikke fået, men altså han prøver nyt hele tiden, ikke også? Han er ikke bange for at, da han pludselig så bryder han op og bliver præst, og så bliver han biskop, og altså han er ikke bange for at prøve nye territorier og gøre nogle hvad skal man sige, krydsspring i sit liv. Så det er også bevæggrunden for det. Hvorfor kommer han så hjem igen? Et, fordi at han tror, han har en rolle at spille i dansk politik stadigvæk. Han tror, han ligesom er den store mand, og at han kan have noget at sige. Det har han ikke. Han har ikke noget at sige, da han kommer hjem. Mange lytter jo selvfølgelig til ham, fordi han er den person, han er. Men politikken kører udenom ham, efter han er kommet hjem. Han skriver i Berlingske Tidende, lige snart han kommer hjem, og for penge, det var der nogen, der var forarvet over, at han modtog honorar for at skrive i Berlingske Tidende en gang om ugen eller måneden.
Men han er en, hvad skal man sige, en hvid elefant, kan man godt sige. Men så skriver han mange andre ting. Han skriver også teologiske værker. Han er utrolig flittig biskop, så han er ikke... Men hans tid i politik er... Og det var en skuffelse for ham at opleve, at han ikke, at han ikke havde nogen autoritet. Han skulle åbne Folketinget en gang der, hvor han var det næsteren, den ældste til stede, og han stod og talte i, jeg kan ikke huske, en halv time, time eller et eller andet, ikke også? Nu skulle han belære de unge folketingsmedlemmer om, hvordan det var, og jeg tror, de sad og faldt i søvn og ventede på, hvornår han var færdig, ikke også? Der kendte han ikke sin besøgstid. Så var der også det, at hans kone Emilie havde meget hjemve. Jeg tror ikke, det var årsagen. Jeg tror heller ikke, det var særlig medvirkende, for det tror jeg egentlig ikke, Monrad havde lyttet så meget til, hvis jeg skal. Men altså, ja, det ved jeg ikke. Det var et rigtig godt ægteskab, men hun var meget, havde meget hjemve efter Danmark. Men der var jo familie, der blev derude, og der var altså 20, 30, 40 efterkommere af Monrad på New Zealand i dag. Og det er jo også spændende nok. Bare vil det sige, at altså, det er i 1865, der han rejser, men det er jo for mig noget, der er en proces, der sker fra, han går af som statsminister, og så indtil han rejser med familien. Var han persona non grata i Danmark, og især i København? Han var medlem af Folketinget, og han forsvarede sig voldsomt i Folketinget, altså forsvarede sine handlinger, men han var ligesom... Altså det han også kunne opdage, altså hans ambition, det var jo, at man skulle kæmpe til sidste mand, man skulle kæmpe ved Dybbøl, og man skulle kæmpe på Als, og når Als var i Europa, så skulle man kæmpe fra Fyn af, og til sidst skulle man kæmpe i Københavns gader. Men da Als er tabt, så kan han også mærke, at folkestemningen i Danmark er ikke mere til, at man skal, altså nu må vi få forligt det der, selvom man så taber Sønderjylland. Og konseilspræsidenten der, hvad hedder han, Lederborg, der er fra 1870, da han kommer hjem. Monrad fører også en lidt privat diplomati, ikke også? Han taler med den svenske tronfølger. Alle er bange for, hvad Monrad egentlig mener. Han rejser til Paris og snakker med franske politikere, som han havde kendt tidligere. Og man er smadret nervøs for Monrad, fordi han er sådan en løsgående missil, eller hvad det er, ikke også? Altså, og han rettede sig egentlig ikke så meget ind efter, hvad der sådan var god takt og tone, og så videre, ikke også? Altså, han havde, mens han var konseilspræsident, og før da havde, altså han havde underhandlinger med udenlandske diplomater hele tiden, udenom udenrigsministeren og så videre, ikke? Altså det var lidt kaotisk den måde det foregik på, og det har nok været medvirkende også til, at det, altså det gik galt i 1864. Ja. Men har du indtryk af, at han opfattede Monrad sig selv som skyldig i 1864, eller var hans udlandsrejse, var det fordi, at han fornemmede, at stemningen var imod ham, og så tænkte han, nu skal jeg bare lige lade sådan vandene blive rolige, og så smutter jeg hjem igen? Ja, altså han var dialektisk i den forstand, altså at han... Altså, det blev en bestandig overvejelse resten af sit liv. Han skriver en redegørelse, da han er nede som biskop i Nykøbing, redegørelse fra 1864 på 200 sider, tror jeg, den er. Den blev først udgivet i 1915. Men, og der overvejer han frem og tilbage, hvad skulle man have gjort? Skulle man have gjort det ene? Skulle man have gjort det andet? Og så videre. Altså, det var i hvert fald noget, han grublede over resten af sine dage, dette med, altså, med 1864. Og han har også ude i nogle debatter, og han har en debat med en person, hvor han med to indlæg, han siger, hvad var det, hvor han siger, det stik modsatte i to artikler, ikke også? Som, altså, han kunne simpelthen heller ikke finde ud af, hvad der var det rigtige at gøre dengang, og han kunne heller ikke finde ud af, hvad det var der rigtige bagefter, så at sige. Det var en knude, der ikke kunne løses op, så at sige, ikke også? Altså, eller cirklens kvadratur, kan man sige, altså 1864 og hele debatten, eller hele konflikten, altså, og det var egentlig også det, jeg viste med det kort, på grund af Slesvigs delthed. Der var næsten ikke, altså jeg kan ikke se, det er også derfor, jeg frikender Monrads sindstilstand, eller påstået maniodepressivitet, som nogen sådan egentlig vigtig årsag, fordi der var simpelthen nogle, altså strukturer, eller nogle rammer for de handlinger, man kunne gøre sig efter november 1863, som simpelthen ikke, jeg kunne ikke se, at der kunne være nogen
der var så meget andet at gøre. Jo, på London-konferencen kunne man selvfølgelig have fået en grænse som i dag, eller måske med al sandsynlighed en sydligere grænse. Det kunne man også, og det kan vi godt se med bagklodskab. Det skulle man selvfølgelig, og Monrad var årsag til, blandt andet, men det var endnu mere Christian 9., kan man sige, der var årsag til, at vi ikke fik en grænse dengang. Men det kunne man, dengang var det jo heller ikke, man forestillede sig ikke, ligesom, at Slesvig var noget, man sådan lige deler over, så at sige, ikke også? Altså, jeg forsvarer lidt Monrad på den måde ved, at vi deler jo heller ikke Danmark over, fordi der måske er et momentant flertal af mennesker med en anden, der har en anden politisk loyalitet i et byområde i Danmark, ikke også? Så siger vi ikke, at de kan lave et kalifat, for eksempel, ikke også? Altså, fordi der sker en befolkningsforskydning på nogle årtier, og det var faktisk på relativt få årtier, befolkningsforskydningen skete i Slesvig, eller i det sydlige og mellemslesvig. Så det var sådan tanken om, at dele Slesvig var stadigvæk, hvad skal vi sige, jomfruelig og svær at drage ved London-konferencen, altså som forløb samtidig med krigen og efter krigen. Så det er jo en rigtig svær nød at knække. Altså man kan sige, Viggo Hørup her, hele hans politiske anliggende, hvis man læser hans tre ben, Hørup i skrift og tale, det var jo at glemme Dybbøl. Glem Dybbøl, fortræng det, det var forkert politik fra nationalliberale fantaster. Væk med Dybbøl, nu står en ny tid i møde. Vi skal have et Danmark, der er... ikke er militaristisk, som er en kulturnation. Det sagde Monrad faktisk også, da han kom hjem. Altså Monrad inspirerede meget af den radikale ideologi i virkeligheden. Det har jeg ikke kommet ind på her. Og så det var egentlig at lægge 1864 bag sig. Ikke? Der var jo revanchisme op til den fransk-tyske krig i 1870, det ved man også. Og revanchisme levede jo også op til... Altså nu er det, behøver det ikke at være dårligt at være revanchist, hvis det er noget godt, man vil revanchere, men også 1920 og helt op efter 2. verdenskrig jo, var der tale om grænsedragninger igen. Knud Christensen røg jo som statsminister i 1947 på grund af spørgsmålet om den dansk-tyske grænse. Så det har jo simpelthen været et spørgsmål, der har ligget fra treårskrigen og så frem til 1947. Altså 100 år har man været om at regulere det grænseforhold. Og det vidner jo egentlig også om, hvor svært den slags ting er, når man ser ud i den store verden. Vi kan måske dåne lidt, når vi ser, hvad der sker i hvad der er sket i Jugoslavien siden 90'erne, ikke også, og hvor de myrder løs på hinanden om de samme distrikter og også andre steder i verden, men vi har haft fantastisk svært ved, der skulle 2, 3, 4 krige faktisk til, før det stabiliserede sig. Treårskrigen 1864, første verdenskrig, 2. verdenskrig. Så det er sørme en det er svære spørgsmål at have med at gøre, og det synes jeg, når man læser om tiden og læser om 1864, og hvis I vil læse noget, så vil jeg selvfølgelig anbefale min bog, men ellers også Rasmus Glenthøjs bog om 1864 er fremragende og en rigtig god bog om det. Når jeg holder foredrag om 1864, så har jeg altid et citat med af Fjodor Dostojevskij, fordi han sad over i Rusland i 1864 og sad og skrev om mennesker, de er der nogle forfærdelige nogen. De vil altid op og slås. Altid skal de strides. Se bare på Slesvig-Holsten, siger han så. Ja, han anede ikke noget om konflikten, han vidste ikke, hvad det var, men han vidste fra samtidens offentlige debat i Europa, at Slesvig-Holsten, det var sådan en strid, som ingen kunne blive klog på. Ingen vidste rigtigt, hvad det gik på. Det var statsretlige forhold, der gik tilbage til middelalderen, og der var også den engelske, var det udenrigsminister Palmerston, der sagde, at der var kun 3, der vidste, hvad Slesvig-Holsten eller Slesvig-problemet gik ud på. Den ene var død, og den anden var sindssyg, og den tredje var en professor, som var, jeg ved ikke, var gået på pension. Så det var rigtig svære spørgsmål at takle. Jeg er især sur over, hvis man sådan kommer med lidt for letkøbte holdninger om, hvad man burde have gjort eller kunne have gjort, sådan som for eksempel Statsradiofoniens serie også udtrykte, synes jeg. Den sidste, der vidste, hvad spørgsmålet gik ud på, det var Palmerston selv, men han havde glemt det. Ja, han havde glemt det. Sådan var det, ja. Ja, sådan var det, ja. Han havde glemt det, ja. Så, Tak. Kan du fortælle lidt mere om selve forfatningsarbejdet, når han sætter sig ned og skal gå i gang med det og formulere det? Kigger han på den amerikanske og den franske, eller kan han bare sin Montesquieu, og så kører det bare? Ja, altså det som litteraturen siger
og Monrad der, det er jo, at det er primært den belgiske forfatning fra 1830, som han bruger som forlæg. Og mærkeligt nok ikke så meget Eidsvoll-forfatningen fra 1914, som jo egentlig var en altså meget liberal forfatning og tæt på danske forhold. Men det var de to ting, han det var dem, der var lå nærmest for. Ikke så meget den amerikanske. Jeg ved ikke, hvor meget han egentlig har kendt den amerikanske forfatning. Altså, det har han nok med al sandsynlighed. Vi ved, at han har anskaffet sig en hel del værker om statsret og om forfatningsværker. Jeg ved ikke, jeg har ikke eftersøgt nogle af de værker, hvad de behandler, men man kan se, da han rejser til New Zealand i 1865, der sælger han sine bøger og sine malerier. Han havde en fantastisk stor malerisamling også. Sælger han rigtig meget af det, holder auktion over det, og den auktionsprotokol findes, så man ved, at han, hvad han havde af bøger, og der var der blandt andet rigtig meget statsret, som han havde anskaffet sig. Og han havde også skrevet en hel del om det allerede. Altså, han var velforberedt i 1848, da Christian 8. dør, fordi han har skrevet en hel del om det i 1840'erne. Altså noget, som jeg ikke nævnte for eksempel, at det synes jeg er interessant, det skriver jeg lidt om i bogen, at den danske grundlov, og det er Monrads skyld, den er meget centralistisk sammenlignet med andre liberale forfatninger. Han mente, at Danmark skulle, det var meget, meget vigtigt, at man fik brudt forbindelsen til provincialstænderne, altså at man før det begyndende demokrati, det var lokalt, det var provinsorienteret, og der var det meget vigtigt, at man skabte en stærk centralmagt i Danmark, nemlig i København. Og man har jo den paragraf i grundloven, der hedder, at kommuner og amters forhold ordnes ved lov, tror jeg, det hedder. Den stammer direkte fra Monrad, og han mente det, Monrad. Altså, det var en liberal stat, men det var en stærk stat, og det var en centralistisk stat, men ikke en altomfattende stat, jo, det er klart. Det var også fordi, han så, at truslen mod Tyskland var, at Danmark blev nødt til at være en stærk nationalstat, eller enhedsstat, eller for at kunne klare sig, så at sige, i det kommende nationalstaternes Europa. Altså sådan en som Tjerning, ham der stod og med hånden op på grundlovsbilledet, han havde jo et forslag til, hvordan man skulle løse problemerne i op til 1864. Han foreslog sådan en føderal konstruktion, hvor Slesvig og Holsten var lande, og Danmark var et land i en fælles føderal union, altså lidt ligesom hele staten. Og han havde været Schweiz, og det var det schweiziske kantonstyre, som han egentlig gerne ville efterligne i Danmark. Og det kunne godt være, at hvis man kun havde... Nej, jeg tror ikke, det havde haft Guds gang på jord overhovedet. Man kunne ikke forestille sig en bilingual dansk-tysk union i langt op i 1800-tallet og ind i 1900-tallet, ikke også? Altså, man blev nødt til at finde nogle... Altså, det kan jeg slet ikke forestille mig. Tjerning mente, man skulle bygge en ny hovedstad på Als midt i denne føderale union. Og der var mange ting, at da man havde helstaten, var der også en helstatsforfatning, og meget af den diskussion i 1850'erne, Monrad bliver fyret som biskop i 1854, og det er fordi Anders Sanne Ørsted, der er konsalspræsident, han vil gennemføre sådan en fælles forfatning for Holsten, Slesvig og Danmark. Og den fælles forfatning får noget bemyndigelse, der overtrumfer grundloven. Og det ser man som et grundlovsbrud. Man ser det som en tilbagerulning af demokratiet, fordi fællesforfatningen jo ikke kunne være demokratisk. Den var enevældig. Så der er jo sådan rigtig, altså rigtig mange... altså jeg ser det næsten som om, at der er... Det er måske... Jeg ved ikke... Altså... Det er cirklens kvadratur, ikke også? At man kan ikke rigtig, altså det er svært at forestille sig, at man kunne have lavet mange andre konstruktioner, end at på et eller andet tidspunkt måtte man trække en grænse mellem altså et homogen Danmark, sproglig homogen Danmark og et sproglig homogen Tyskland. Det var bare synd, der skulle så meget blod til, og især har jeg ondt af de 6.000 danske sønderjyder, der døde i 1. verdenskrig, fordi man ikke fik trukket den grænse i 1864 ved London-konferencen. Du siger, at det er nogle, meget nutidige diskussioner, Monrad og Martensen har i de der moraldiskussioner, de har. Det, altså spørgsmål om regulering af markedet, priser, lønninger og renter. Jeg vil sige, eftertiden har så vel vist, at Monrad havde fat i den lange ende. Hans tænkning har gennemsyret vores samfund. Der er jo noget andet, der er påfaldende. Det er, at
kirkens fremmeste talsmand vil slet ikke ville have den type synspunkter i dag. Hvornår er kirken holdt op med at have de synspunkter, eller give udtryk for dem? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Hvor lang tid har vi til rådighed? Altså, Hvis vi lader det være det sidste spørgsmål. Ja, altså jeg vil så sige, at Monrad var i mange henseender en ener. Altså han lyttede ikke til andre på godt og ondt, ikke også, men altså han havde sine egne synspunkter, og dem forsvarede han. Og han fik heller ikke nogen disciple. Han fik en svigersøn, der også var meget liberal og medlem af Folketinget, men han blev sat fast for bedrageri, så det var nok heller ikke lige den, man skulle fremhæve. Men han har sådan set ikke nogen, altså hans tanker knopskyder sig ikke, og jeg ser det som udtryk for, at altså det her værk er faktisk ikke særlig kendt. Jeg ved ikke, hvor mange herinde kendt det værk, ikke også, men det er faktisk ganske udmærket. Man kunne godt genudgive det i dag, fordi debatterne er samme karakter. Men det er rigtigt nok, at det jo ikke, kunne man sige, kirkens folk, der måske er fremmest i skoen med at ytre de synspunkter. Men jeg vil så sige, at det svarer, altså Monrad er en 100% protestantisk tænker, og hans, det var det, jeg prøvede at sige med den der med permissiv moralteori, altså som står i direkte, hvad skal vi sige, linje af en protestantisk samfundsopfattelse eller samfundsetik, mens det er Martensen ikke. Martensen er halvpapist. Hvad siger du, Ed? Ja. Kunne Martensen give udtryk for sine synspunkter i dag? Ja, dem ser man. Måske ikke lige det sidste med antisemitismen, men jeg synes, at man ser hans synspunkter. Altså identitetspolitik for eksempel. Han kalder det stændersamfund, men i dag er det jo identitetspolitik. Mens Monrad jo, altså vi er borgere. Det er det, der i en liberal retsstat, der er vi borgere. Og så kan vi være, hvad køn vi kan have været, hvad seksualitet vi kan have været, om vi er, hvad stand vi tilhører arbejdsmæssigt. Det er sådan set ligegyldigt. Det, der forener os, det er borgerbegrebet, og det kommer fra den franske revolution. Og mens Martensen, det er jo identitetspolitik, det er jo, at vi skal forstå os selv ud fra det, den arbejdssituation, vi står i. Og sådan noget som moderne kommunitarisme ligger meget tættere op på Martensen for eksempel. Så jeg synes, Martensens synspunkt, vil jeg sige, er meget mere gængse i dag. Måske bortset fra det ene, altså liberale synspunkt, som virkelig har bumpet sig igennem 100%, det er selvfølgelig lige rettigheder og antidiskrimination. Ikke? Også det lagde Martensen ikke vægt på. Det var ikke sådan noget, der var vigtigt for ham, og det er det jo heller ikke i sådan en identitetspolitisk sammenhæng. Men det har jo virkelig sat sig igennem, og det er også det, som Monrad gør opmærksom på. Men det synspunkt er jo ikke forenligt med, eller jo, er forenligt, men det er jo ikke noget, der, altså dem, der plæderer meget stærkt for det, er ikke altid dem, som man synes plæderer for en markedsøkonomisk liberalisme, for eksempel. Så ja, jeg ved ikke, om det var svar nok. Jamen, det er lidt ærgerligt. Jeg har lidt indtryk af, at vi godt kunne være fortsat en halv time endnu i virkeligheden. Men ja, tiden går, klokken slår. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kom i dag, og tusind tak for de gode spørgsmål, og selvfølgelig en meget stor tak til Henrik for at komme hele vejen herind. Og selvfølgelig også for at vise os den næste bog, som vi åbenbart skal have genudgivet på Sebers forlag. Ja, så har vi det at gå hjem på. Men tusind tak for i aften, og vi vil... det er jo blevet filmet, så hvis der er nogle af pointerne, som I har brug for at få genoplevet, så vil de blive forhåbentlig, kigger jeg ud i teknikrummet, vil forhåbentlig blive lagt op på vores website i morgen. Top. Men tak for i aften.